活的。没人急吧？啊，等下去了，够。Den ser da rigtig fin ud. Er det sådan 50 år igen? Ja, så høj, der høj krogen. Ja. Der var suge på den. Den ser da småtyk ud. Den har jo spist noget, tror jeg. Ja. Har den ikke? Den har sgu da også set hard i halen. Ja. Den har også sådan en knuder. Den er ikke lidt. Ah. Men den har et hak i halen. Ja, tillykke med det, Jan. Fedt, man. Den er opad. Ah, 44. Ja. 44, ja. Hvis den ikke har hak i halen, så er den 45. Ha ha ha.